generelt for screening, så skal jeg se på dine bevægelser af dine led, og hvordan bevæger de sig i forhold til hinanden. Så du skal ikke være nøgen, men så lidt tøj som muligt, kan jeg sige. Et par shorts er fint. Hvis du har en sports-BH, kan du tage det på, eller en almindelig BH. Så jeg kan se så meget som muligt af din ryg, hvordan bevæger den sig. Selvom at det er for eksempel en squat-bevægelse hernede, så vil jeg gerne se, hvordan ser det ud, når du kommer ned. Runder du meget ryggen i den ene del af ryggen, eller den anden del af ryggen? Kan du svare, hvordan ser det ud? Selvom jeg egentlig tester måske din bevægelse i hofte og ankel her, så kigger jeg også på ryggen stadigvæk, hvordan ser det helt ud, hvordan spiller hele kroppen sammen. Så det er ikke bare et led. Vi ser på hele kroppen, hvordan er samspillet imellem de forskellige led. Så derfor, selvom det er bevægelse af andre led, her så vil jeg gerne se, hvordan kan du holde din ryg, hvordan kan du positionere din ryg. Hvis du er meget stram her, så bliver du måske nødt til at blive trukket den vej. Og det er sådan nogle ting, jeg vil kigge efter, så derfor så vil det være super fint, hvis du kan gøre det uden trøje på. Alternativt meget stramme tights, meget stram t-shirt, så jeg kan se bevægelserne ske ind under tøjet. Det vil sådan være det, du skal vide, før du går i gang med screening. Ellers så kan du se og få en masse mere information i de enkelte videoer inden for screening. Men ellers der fortæller jeg også om jeg vil se det her fra siden, forfra, bagfra, hvordan jeg vil se det. Så, og undervejs i screeningen, der må du gerne fortælle mig alt. Alt hvad du mærker af stramhed i muskler, alt hvad du mærker af de kendte smerter, nye smerter. Hvis der er noget, der føles godt, noget, der føles dårligt, fortæl mig. Jo mere jeg ved, desto bedre kan jeg hjælpe dig. Så det er virkelig vigtigt allerede nu her for screeningen, at du begynder at fortælle mig alt. Og det må du også meget gerne gøre i forløbet. Jo mere du skriver for hver træning, jo bedre kan justere og tilpasse og hjælpe dig og vejlede dig på vejen her.